Når du bruger en kartonkniv, så skyd kun knivbladet 1 cm ud. 1 cm. Og lås. Lås kniven. Når du er færdig, så skyd kniven tilbage i skaftet. Helt tilbage. Skær altid væk fra kroppen. Væk. Væk fra kroppen. Hold den frie hånd på afstand. På afstand. Den frie hånd skal være på afstand. Bruger du kniven sikkert og rigtigt, så skærer du dig ikke. Du skærer dig ikke, hvis du bruger kniven sikkert og rigtigt.